Farvel. Så lange tilladelse. Ud af farcirkuset. Så, er vi klar til cirkus? Ja! Ja. Så kan vi nemlig trylle en meget, meget stor tryllestav frem. Så skal vi lige have den store tryllestav. Lars Gustav har en meget stor tryllestav her. Den er rigtig stor, den bruger jeg kun til giraffer. Ja, den kommer lige her. Den er rigtig stor. Så, det er Lars Gustavs tryllegave til giraffer. I kan lige se, om den er mere. Det var sådan. Og den kan lige stå der. Vi tager lige en mere. Vi skal lige hokus pokus, filhankat. Hold om. Prøv lige at se. Vi skal lige hokus pokus, filhankat. Der var lige en mere. Så der kom lige en mere. Den kan lige stå der. Og den er helt tom, så jeg er slet ikke noget ned i den. Ja. Vi kan lige sige hokus pokus, filhankat. Op. Der er jo så godt nok mange der hernede. Og sådan der. Så. Nu er det ikke mere nede i den kasse, tror I det? Lige en enkelt sådan der. Og de er helt tomme. Kan I se det? Men vi kan lige trylle noget frem af dem, skal vi det? I kan også se, de er tomme alle sammen. Se, de er tomme alle sammen. Der er slet ingenting i dem. Ikke noget i nogen af dem. Se, så kan vi lige se. Kunne jeg godt tænke at se en lille miskat? Vi kan lige sige, fokus, til handkat. Nu så er han ikke så godt. Det duer ikke, det der. Hvor gammel hedder du? Hedder du 9 Emma? Emma 9 år. Emma, så skal du lige holde Lars Gustavs tryllestav der. Kan du lige det? Så kan jeg gå herover, så kan vi nemlig trylle op. Emma, du holder lige Lars Gustavs tryllestav. Der. Og så kan jeg lige gå herover, så op. Emma, du holder lige Lars Gustavs tryllestav, som vi aftalte der. Så er vi nemlig klar, så kan jeg stå her. Emma, du holder lige Lars Gustavs tryllestav, så kan jeg lige stå herovre. Så Emma, så er du klar til at trylle. Emma, vi skal lige se. Så er vi klar. Så tæller vi til 3. Vi siger 1, 2, 3, nu! Så skal vi lige være helt stille så, fordi nu kommer noget. Og så skal vi sige 1, 2, 3. Tak for opmærksomheden. Dejligt, at kunne komme. Og dem, der har lyst til at lege videre med jonglering, må blive her en time endnu. Tak fordi I kom alle sammen.